I dag der skal vi tale om øjenbryn, og det skal vi, fordi der er rigtig, rigtig mange, der har lidt bøvl med, at man mangler nogle hår, at der er et lille hul i brynet osv. Der er faktisk en løsning, udover at man selvfølgelig kan tegne dem op og fikse med brow fix, som vi har talt om tidligere, så findes der faktisk også de her øjenbrynsserum. Denne her, den er fra det, der hedder M2 Lashes, som er rigtig kendt for det her produkt, og det virker faktisk. Det er en serum, som sådan en lille pensel, og så hver aften inden sengetid i øjenbrynet, og i løbet af en måned til to, så vil du virkelig kunne se forskel. Og man kan også nøjes med sådan at pletbruge den der, hvor man virkelig gerne lige vil have lidt mere hårvækst. Et godt tip til os, som er lidt voksne og måske får hår de forkerte steder.